Yes, god lørdag. Jeg forsøger at lave noget video om tyske svævefly. Men det blev lidt rodet og sådan noget. Men jeg vil godt have lov til, når jeg falder over et eller andet, og skal undersøge og lige på tid til at lige tjekke det ud og sådan noget. Så altså de fleste svævefly er jo sådan set tyske, så de fleste nu kører med kamera rundt. Så lørdag dagen, jeg tror faktisk de skoleflyver i dag også. Selvom det er nok lidt sent på sæsonen, men der er meget varmere end normalt. Jeg tror faktisk de flyver sådan lørdag og søndag. Men det er nok der omkring de stopper her i oktober. Men jeg tror de fortsætter så længe vejret er så fint og lunt og sådan noget. Hvor skal de ud og skoleflyve lørdag den 7. her. Så jeg ser lidt overskyet, men det er jo så lige meget, så til længe det ikke regner og blæser for meget. Jo, der er masser af skyer og sådan noget, der skal nok være noget termik og sådan noget. Men mit kamera døde, tabt 24 timer opladet. Det er også det kamera, jeg bruger, når jeg bruger at køre American Truck Simulator og sådan noget. Så må jeg fortsætte med det her. Fortsæt med det her gamle pokkekamera. Så nu er nødt til at gøre det også lidt stille, fordi jeg bliver for stresset. Jeg bliver stresset og manisk, hvis det skal. Jeg er nødt til at have sådan nogle små pauser også. Det bliver sådan helt stresset og manisk. Få min jagt på, for det der oktober. Det er ikke nogen jagt, men det hedder en flisjagt, tror jeg. Så jeg kalder det en jagt. En flisjakke. Jeg har en, der er pæner, som jeg bruger. Den har fået min gamle mor. Jeg har en i 2X large, som er pæner og blå, men det bruger jeg, når jeg handler. Jeg har sådan en her. Bruger den, fordi der er lommer med en lynlås. Jeg kan have min pung i og sådan. Den her, det er sådan en, jeg har købt i Lidl billigt for 100 kroner og så. Den går jeg bare med hjem, den er, så den ikke lugter. Jeg bruger den her, når jeg tager ned og handler og sådan. Så den her bruger jeg bare, når jeg ligger i min seng og sådan. Jeg skal lige undersøge, fordi jeg er et tænk på, at man kan bruge sådan et motorsvævfly. Man kan bruge det til langdistanceflyvning, i stedet for at man har for eksempel den der Diana 2 STZ, der er lavet nogen 59. Diana 2, den har 240 liter vand i vingerne. Man kan putte 200 liter 40 brændstof i vingerne i sådan en. Og så sådan en Rotax 912 motor på omkring 15 liter i timen. Ved 75% power tool. Den har så 800 heste. Det er faktisk rimelig kraftig motor. Så du kan også se 240 liter brændstof divideret med 15 liter i timen. Det er altså 16 timer. Du kan køre sådan en Rotax motor 16 timer. Så det ved jeg ikke. Så kan du sige, hvis der er cruise speed 200 km i timen, sådan en svævefly. Det er så 3.200 km. Så men nu er der noget med, jeg tror der er sådan en, mange svævefly har vist omkring 180 km i timen, der anbefalede max hastighed i sådan lidt urolige luft og sådan noget. Så sådan en cruise speed på 180 er nok. Men der er også en motortype, der hedder en vankermotor, som skulle være endnu mere, altså de der Rotax motor, Rotax 112, det er altså ikke godkendt som flymotor. Det er en motor, der kan gå i stå. Du kan få motorstop lige pludselig. Hvis du har sådan et ultralight fly med et glidetal, der ikke er specielt godt, og du får motorstop, så har du altså ikke så lang tid, før du rammer jorden. Det er derfor, det er forbudt. I ultralight fly er det forbudt at flyve over. Du må ikke flyve over København og byer og sådan noget.
Det gør det, fordi de motorer, de bruger, det er sådan nogle motorer, der ikke er godkendt til flymotorer. Der står også i advarslen til de der rotorsmotorer, at det er simpelthen på eget ansvar. Det er på eget ansvar, hvis man bruger dem i fly. Simpelthen fordi de kan gå ud. Motoren kan uventet gå ud, når man laver take off. Jo. Altså i starten, når man lige er kommet op der, så dør motoren. Så skal man dykke hurtigt og lande, og så er man ikke sikkert, at der er plads til det. Fordi det kan være, at der er nogle træer på enden af landingsbanen. Så derfor, når man laver take off med sådan ultralight fly, skal man også tænke på, hvor kan jeg lande lige nu. Hvis motoren går og stå, måske til at tænke, hvor kan jeg lande nu, hvis motoren går og stå. Så at lave take off med sådan ultralight fly mod en sådan skovbryde med en masse store træer. Hvor man skal op over en masse træer, fordi der er en masse skov, der er så ikke særlig god dag, for det kan være motoren, den lige går op ud, når du lige er kommet op, og nu skal du over træerne, og så går motoren ud. Så har du ikke højt nok, du er ikke højde til at dreje hverken til højre eller venstre. Du er heller ikke højt nok til at dykke. Hvor skal man så lande? Skal man så lande, så lander man, skal man lande ind imellem, så må man prøve at ramme imellem træerne. Så må man prøve at lade være med at ramme træstammerne der, som vingerne. Det er så ikke sikkert, at man overlever det, når man gør det med 100 km i timen. Det er ikke sikkert, det er derfor det er en god idé at have en sikkerhedssele på, når man flyver. Men der har man nok mere på grund af turbulens. Turbulens i luften, så når man ikke bliver slynget ud af cockpittet i et svævefly, der kommer sådan en voldsom turbulens. Men jeg har tænkt på, hvad nu må videoen være om tyske svævefly, det kommer også til at gøre, men jeg skal bare have tid. Jeg vil godt have lov til at have tid. Nej, der er de der SDS, den her har de... på Dansk Flyvehistorisk Klub i Arnborg. Det er faktisk deres bedste. Det er sådan et sæde med glidetal på 34. Det hedder SDZ. Det er en af de allerbedste på den tid af på 50'erne. Det er så på 1960. Det er en af de bedste svævefly. Men de har også et SDZ Diana. SDZ 56 Diana eller Diana 2. Som er et 15 meter, og der er faktisk ret meget højt glidetal. Og glidetal på 50. Et glidetal på 50 i 15 meter klasse, det er altså et vinderfly. Den er så altså også vundet og var med i rigtig mange konkurrencer. Europæisk glide, europæiske mesterskab, åben klasse. Verdensmesterskabet i glidning. I Eskilstuna, så der har været med i Europæiske Gliding Championship. Der har været i Worlds, FAE Worlds, op i 2017. Har den været med der. Så man kan få sådan en STZ Diana 2 NG, som er lavet efter 2000. Nå, de har en, NG, en Diana 2 NG, som er en opdateret 15 meter fra 2017. Og så har de en Diana 2 med elektrisk motor, der sidder i næsen. Den er ikke sådan en, vi leder efter en benzinmotor. Så er der en Diana 3 18 meter klasse, den har jeg så ikke kunnet finde noget af. Om jeg kunne finde noget af den. Jeg har ikke kunnet finde noget, jeg har ikke fundet nogen af de andre tre. Så vi prøver at søge på den der. Så den er på den der Diana, den der. Did you mean Diana? Nej, der er ikke noget. Lad os lukke det ned.
Så, men altså, pointen er, at den har 240 liter vand i vingerne. Altså, procent er ekstremt let. Den vejer kun 182 kilo. Og vejer max startvægt 500 kilo, men der faktisk grænsen er 525 kilo. Så der er 25 kilo mere. De kunne godt gøre op, gå op til 525 kilo. Så den kan have 240 kilo vand, men det kan så, det vand kan også være brændstof, så ja, så skal jeg fat i min lommeregner, så må det ikke det, vi laver nu, så kig på, jeg vil lige hente min lommeregner, det jeg vil have lov til at, at gøre sådan noget her. Så jeg har ikke noget at gøre med tysk, det er ikke noget tysk svævefly, det ved jeg godt, men jeg har godt lov til at gøre det lige. Så det har noget at gøre med det, jeg vil kigge på bagefter, noget at gøre med den der vankermotor, som de bruger på tysk svævefly. Som jeg prøver at finde ud af, hvor meget den bruger liter i timen. Nej, du siger tomvægten er, du siger 182 tomvægt plus 240 kilo vand. Det kan så også være brændstof, det er så 422 kilo. Så er det faktisk kun 78 kilo. Så du har 78 kilo til piloten jo, så siger du skal jo næsten veje du skal veje under 75 kilo med tøj, men det er der så nogen, der gør. Så det kan sådan en som mig, der var 110 kilo carry cap, så kan du så tage min, ja, så kan du sige 182, ja, så kan du gøre omvendt, du kan sige 500 kilo er hos max start, så siger du minus 182 kilo for flyet. Så er der 318 kilo tilbage, så kan du sige minus 110 kilo til mig. Ja, så er der 208 kilo, så det er så mere realistisk, det er så 200 liter brændstof, så er der 118 kilo tilbage til mig og tøj og mad og så. Altså 200 liter brændstof, og sådan en Rotax motor bruger 15 liter timen, så 200 liter dividet med 15 timer. Det er så 13 timer, 13,3 timer, så det er så 13 timer med 200 km i timen. Så det er 2.600 km med cirka, altså cirka 200 km i timen med 200 liter brændstof. Det er så, så kan du flyve 2.600 km. Det er alligevel pænt langt fra København ned til Venedig til det nordlige Adriaterhav, hvor der er så kun 1.200 km. Så 2.600 km er så helt ned til med Sicilien, ned til Malta eller sådan noget. Muligvis man kan lige komme til Tunesien, man kan komme til Nordafrika, Tunesien. Så, men nu er det ikke noget, men lad os komme tilbage til, fordi de der tyske, der er nogle tyske svævefly, de bruger en Wankler-motor, der hedder, der er lavet af et firma, der hedder Astro Engines. Så prøv at komme tilbage, det er den motor der. Nej, vi kommer fra den her Slagster SG32, den bruger sådan en Wankler-motor. Nej, den bruger også en elmotor, men der er også mulighed for en Wankler-motor. Fandt Links powerplants. Den bruger sådan en Astro Engine. De bruger den der, der hedder den motor her, så må det prøve at kigge på. Så der er ikke nogen tal. Der er ikke nogen tal. De bruger de der tyske. De bruger dem til sådan en dronehelikopter. Jeg har set den på. Jeg har set den på Twitter. Jeg følger sådan nogle ting også med dronefly og sådan noget. Jeg har set den billeder fra. En vank, fordi Wankler-motoren er meget driftsikker, den har ikke, den er ligesom Fiat Sotax motor, den ståler ikke, den har ikke tendens til at gå stå og sådan noget. De bruger den så på SG32, SO30 og en 31
motoren. Du spørger, hvor meget bruger den i liter time, og spørger, hvor meget vandtanker. På sagt, faktisk, der er ikke 200, altså den der Diana 2 har helt vildt meget vand. Der er nogle af de der moderne, og de har nærmest kun 50 liter vand i vingerne. Altså den har 240 liter vandtank, det er nærmest kun, og de der Nimbus, jeg kan ikke huske tal, men der er et eller andet Nimbus fly, der har 270 liter i tanken, der, som de andre har altså ikke særlig meget.